Denne leg er en variation af bankebøf. Forskellen er, at spilleren skal drible og vælte en kegle med bolden. En spiller dribler rundt. Når spilleren stopper et sted, skal de to ved siden af drible om kap, hver sin vej rundt og derefter vælte kejlen. Taberen skal nu drible rundt og placere sig et nyt sted. Vi fortsætter, kom! Vi har en ny, der skal blive rundt. Yep. Lejen er en konkurrencelej, men det er samtidig god træning i at drible i høj fart.